Min! Mine! Beklager, Boomer, men kunsten at vinde retten er et talent. Ligesom dine tonnejer, der kan åbne dåsesodavand. Fedt. Du får altså en prinsesse, og jeg får en schweizertog. Jeg har faktisk tænkt lidt over det. Jeg kan ikke begynde at date en prinsesse, men Kælder bliver helt knust. Så jeg giver min ret til dig. Gør du? Vil du gøre det for mig? Altså, det er mere for Michaela, men klart. Også for dig. Ej, tak. Hey, og jeg er ligeglad med, hvad det skriver på vores badeværelsesdør. Du er sej nok. Ved du hvad? Jeg går ned og fortæller Michaela, hun ikke behøver at urolige sit lille hjerte med at date prinsessen. Jeg er ligeglad med, at du dater prinsessen. Fint, så jeg tænkte, der er mig, en middag. Hvad? Vi har brug for flere roser til, når den kongelige familie kommer. Nå, ja. Så de ansatte må ikke finde ud af, at deres konge er vild med en bondepige. Jeg er ikke nogen bonde. Måske skal vi finde på vores eget hemmelige lille sprog. Hvad med tutu-putu? Det betyder, du dufter godt. Skal vi lave noget hot? Okay, du er klam. Det betyder, du er klar. Au. Den snød på begge sprog. Hey, fætter. Du har lige fortalt mig, du har givet din ret. Ikke lige nu, Lanny. Jeg er travlt med at dø indeni. Du må ikke drille mig. Ved du, hvad du burde gøre? Få din ret tilbage fra Boomer. Tag prinsessen og få Michaela til at blive vanvittigt jaloux. Det er jo genialt. Men vil Boomer ikke blive gal? Du mener, at hvis du tager din ret tilbage, så bliver du måske uvenner med din bror uden at tage blodbad? Lige præcis. Nej, jeg tror, Boomer tager det helt fint. Hey, jeg vil have min ret tilbage. Hvad? Ja, jeg er nødt til at gøre Michaela jaloux. Desværre, prinsesse Iris går snart i land, og du kan ikke trække din ret tilbage nu. Teknisk set var det mig, der startede med at vinde hende, så hun er faktisk min. Faktisk ikke. Og desuden er du kun date prinsessen for at gøre Michaela jaloux, og det er vildt tavligt. Her vil daten være de rigtige grunden, fordi hun er smuk. Mine konger, må jeg præsentere kongen af Cornia og hans datter, prinsesse Iris. Hvad så der, du? Jeg er kong Boomer. Og jeg er Kong Brady. Jeg vil gemme mine smykker for Boomer, for måske stjæler han dem, som en stjæl min ret. Du gav mig din ret, og skal du absolut snakke om det for min superhotte kæreste NSB? Undskyld, jeg afbryder, men hvad er din ret? Iris, der bliver tid til fjollede spørgsmål, når jeg ved kærester. Han har ret, min lille prinsesseskat. For nu er vi som limet fast ved hofterne. Jeg håber, Dine kan følge med. Var det lige en udfordring? Det tror jeg nok, jeg kan. Det går jo forrygende. Skal vi så ikke skåle i bojo-sauce? Bare eller? Far, måske ville det være en idé lige at bryde isen, før vi holder sovsefest. Det er klart. Kong Boomer, prinsesse Iris, går venligst til tronerne. Og holder vi så sovsefest? Hold afstand. Du er ubehageligt tæt på. Prinsesse Iris og Kong Boomer skal nu have deres første samtale. Hver gang de kommer tættere på hinanden, får isen et slag. Hvis isen bliver brudt, har vi et nyt royalt par. Mason og jeg er dommer. Mange tak, Boomer. Hvilken ridderlighed. Det er en god start. Ved du det her? Han gad bare ikke at sidde på pletten. Jeg vil gerne skrue op for charmen, men jeg er bange for, at vi får isen til at smelte. De griner alle sammen. Hey, tror du vores tunger ville sætte sig fast, hvis vi svikkede på isen? Min sad i gang fast på en skøjtebane. De har ret. Det er for mærkeligt. Sig mig, hvad er der galt med Mason? Er det hans rigtige stemme? Ja, er det ikke skræmmende? Hey, Mason, lav lige den der film-trailer-ting. I en verden, hvor det er risikabelt at synge, bytter den unge konge sin trone for en trone. Det lyder som om han har slugt Darth Vader. Det er sjovt, fordi det passer. Wow! Isen er brudt.
Nu går vi udenfor igen for at gøre foreningen officiel. Der er iskager. Smurt ind i Bojo-sovs. Gå væk. Børnene skal på date, ikke os. Det er ren tortur. Ved du, hvordan det føles, når nogen stjæler noget, som egentlig tilfaldt dig? Ja. Så du hævn? Jeg arbejder på det. Men nu gælder det dig. Det der, de skal genvindes. Du klarer det flot, Bubber. Hvordan kan du tilbage til skibet, jo? Jeg ved det. Jeg er lige så chokeret som dig. Endelig smiler heldet til Boomer. Det sidste ritual er det, hvor du spørger, om vi skal gå ud. Du skal bare give hende det her brev. Okay. Værsgo, prinsesse Iris. Din billet til Boomerby. Vil du gå ud med mig? Kryds ja eller nej? Iris, jeg synes ikke, du krydser af. Farmand har ret, og toget kører snart. Jeg protesterer! Kong Brady! Det er ikke en leg. Det gælder Bojo-sovs. En offentlig udfordring. Hvordan sover du lige om natten? På gummilaner, ligesom dig. Som medkongen har jeg ret til at udfordre dig til at date Iris. Det er i hvert fald det, Lanny fortalte mig. Jeg vil bare min konges bedste. Det er desværre sandt. I må løse den her uenighed med tredje juleduel. En halsbrækkende, ulækker konkurrence, der afgør kærlighedssager. Halsbrækkende. Hvis jeg havde vidst det, har jeg aldrig foreslået det. Jeg er på. Med mindre en eller anden, eller en eller kvinde, protesterer. Okay, din taglige retstjæler, vi gør det. Så er det afgjort. Vi starter nu tredje juleduel. Nå, men hvis det kommer til at vare længe, kan jeg lige så godt gøre det behageligt. Nej, hvor er du altså smuk. Vi må hellere gøre os klar til tredje jul. Duellen. Vi ses, eller ikke ses. Løb! Hvorfor har vi ikke fået at vide, at Iris havde 3 øjne? Jeg trækker mig fra konkurrencen. Du og 3 øje bliver et smukt 5-øjet par. Mine konger, hvorfor løb I herind lige midt i ceremonien? Skulle I nu ind på potten igen? Nej, Mason. Vi er ikke små unger. Vi gemmer os herinde for Iris. Det er virkelig frækt af jer ikke at fortælle os, at hun kan flytte med et ekstra øje. Vi troede ikke, det betød noget. Alle kornianer er tekloper. Du er Albert, der forstår, hvordan det er at være anderledes svejs og tungt. Tro mig, Mason. Jeg har prøvet at date mange mærkelige piger. Kan du huske Stella Svedperlen? Men hun kunne ikke sidde på et sæde uden at klæde af. Hvad så med ingen tænder, Tina? Hun spiste kun suppe, men hun kunne spille en bordtennisbold over 10 meter. Men 3 øjer, Mason, med 3 øjer sætter vi altså grænsen. Det er værre end at have 3 armhuler. Men vi skal nok fortælle dig om de der armhule en anden dag. Jeg er ked af det, mine konger, men I har allerede lovet at gå ud med Iris. Tredje juleduel skal gennemføres. Ja, jeg taber helt sikkert det her. Men du er nødt til at tale til mig, og desværre er jeg den største taber, jeg kender. Jeg er den største taber. Tror du det? Jeg er den største taber. Jeg er den største taber. Jeg er den tabt, jeg tabt. Jeg tabt med Brady. Jeg taber stadig. Ja, snak bare. Velkommen til den første runde af tredje juleduellen, hvor stumrenner, duellerende, skal løbe over de her glohede lavesten for prinsesse Iris. Den, der først kommer over, vinder. Kigger hun på os? Ja, og hun skriver sms'er samtidig. Okay, må den bedste konge tabe? Det kommer han til, for jeg har taget taberhatten på. Konger, på mærkerne, og start. Ja, hold bare slå Brady. Min hår kan sagtens holde det smertene. Og jeg har ikke tænkt mig at vinde. Jeg har ikke noget mod lugten af ubrændt hud. Det minder mig om en lejerskole. Jeg har det som om jeg danser på solen. Jeg kan ikke klare det længere.
okserør ikke, for jeg skal ikke på date med prinsesse Blinke. Hvilken dæmonisk fugl har dog lagt det? Den slags, der bor midt i en vulkan. God æggekamp. De æg er så varme, at de koger sig selv. 10 sekunder tilbage. De er ikke særlig atletiske, var bare. Runde 2 går til kong Freddy. Den søde smag af nederlag. Jeg vil gerne lige fejre det. Men mit kød står lige i sluget. Jeg fatter ikke, jeg vandt den sidste runde. Hvorfor skal jeg dog være så dygtig til alting? Ja, men efter jeg taber den næste duel, er Iris Stine alene. Hun bliver den første pige, du nogensinde har datet med 150% syn. Mine konger, I må altså stoppe med at prøve at tabe duellen. Det er ikke bare flot for King Cow, det er også flot for stakkels Iris. Hvordan skulle vi kunne være hende, Flo? Pigen har pariserhjul i ansigtet. Brady, vi ses på taberholdet. Freddy, jeg vil bare, jeg tænker at bære dig over og prøve at vinde. Og lad være med at gøre det for mig, gør det for øens skyld. Godt, så gør jeg det for dig. Men kun hvis du endelig indrømmer, at du kan lide mig. Altså, jeg kan ikke lide dig. Jeg vidste det. Du er totalt vild med mig. Man føles godt inden jeg siger det højt. Jo, et ord er blevet taget af min skulder. Vil du prøve at vinde det? Kella, jeg vil gøre hvad som helst for dig, hvis du betyder, du holdt mere af mig. Jeg vil endda gifte mig med Iris og stifte en familie med små søde træøjer. Og sådan en dag vil jeg sidde med familien og fortælle dem alt om toårige tante Michaela, som blev gammel og ensom og kun gav rosiner til børnene til Halloween. Så var det et ja? Er det agurker og salater? Tacokød på brød? Hvordan kunne du kære til at spise en AST? Har du et tredje næsebord gennem et sted? Det kunne være sejt. AST'en er min yndlingssandwich. Hvor vildt! Det er også min. Vil du have halvdelen? Undskyld mig, jeg kommer til at pladre. Jeg tror, I kalder det bøvse her. Jeg kalder det faktisk poesi. Her er et vers til dig. Ikke dårligt. Der var lidt torden der, men hvis du virkelig vil få tapetet til at falde af, skal du bruge dit inderste. Du brugte i hvert fald dit inderste, så det er ordentligt sprunget. Du er faktisk ikke så slet af en biklop som være. Iris, læg så den væmmelige sandwich væk og kom med. Den sidste duel går i gang lige om lidt. Han er ret streng, hva'? Du skulle bare vide, han overvåger mig hele døgnet rundt. Hvorfor fortæller du mig ikke bare, hvordan du har det? Du var nogle gange prøvet Michaela og så holdt rundt med mig. Men jeg ser lige ud, at hun bare skal tage og passe sig selv. Boomer, læt dig og kom ud til duellen, og det skal være nu. Kommer nu, Michaela. Du skal bare tage og passe dig selv. Hun er fantastisk høre, så jeg behøver ikke engang at hæve stemmen. Den første konge, der skubber den anden ned i den varme, stinkende bunke møg, vil ikke bare få mig til at smile. Han vinder også retten til at date prinsesse Iris. Den tabende konge vil officielt blive dumpet. Ej, Hvad var det? Prøver du at vinde? Ja. Jo. Hvorfor undgår du mit vidunderlige angreb? Fordi jeg prøver at vinde. Hvad? Så hvornår vil du gerne date Iris? Lige siden jeg kiggede dybt i hendes 3 smukke øjne. Nå ja, og hvor lang tid tog det? Hør, kan du ikke bare være en god kammerat og hoppe ned i måret? Desværre, Boomer. Det går ikke. Jeg lavede Michaela, jeg vil vinde. Og jeg vil ikke være et forhold, der er dybt på løgn. Men Iris og jeg har noget, der er ægte. Ja, ægte mærkeligt. Du foragter vores kærlighed. Så er det nok. Jeg er ked af det, far, men jeg kan altså ikke gennemføre det her. Hvad laver du?